Den her øvelse er til for at adskille underkrop og overkrop i vores golfsving igen, og kunne træne og blive bedre til det. Det, der er væsentligt her, det er, at når vi kører tilbage i vores tilbagesving her, så skal vi kunne adskille underkrop fra overkrop og trække frem med underkroppen her. Og det er det, den her øvelse har til hensigt at træne. Jannik, du får elastikken ned omkring dit højre ben og roterer rundt. Sørg for, at elastikken er ude for hoften her. Stiller dig i din golfpositur, det vil sige god afstand på fødderne, let bøjet knæ, let forover. Sørg for at have en neutral stilling i lænden. Krydser armene hen over brystet og holder overkroppen i ro her og arbejder med rotation i omkring hoften. Der. Vær opmærksom på her, at du ikke kommer til at lave et hofteopdrag, men sørg for, at du arbejder med rotation alene, som Jan gør her. Kør 10-15 gentagelser til hver side. Kør 2-3 sæt.